kimer i klokker, jeg kimer for dag i det dunkle. Tinder i stjerner, som englenes øjne kan funkle. Velkommen til jord, himmelens fred med Guds ord. Første gang offentligheden fik dokumentation for, at dronning Margrethe også var aktiv kunstner, var, da hun som tronfølger i 1970 tegnede årets julemærke. Det var et ark med titlen Juleforberedelser i Himmelborgen, som tronfølgeren havde ladet befolke med flittige engle med alle mulige gøremål. Senere har Hendes Majestæt tegnet julemærkerne i 2003 og 2015. Du kan høre mere om dronningens tre julemærker i denne julekalenders nummer 1, 2 og 3. 1971 julemærket er en gengivelse af et farvetræsnit af grafikeren Janne Mus. Hun havde stor forkærlighed for træsnittet. Motiverne var ofte med mennesker, som hun skildrede på en sympatisk måde i en stram og enkel stil. Som så mange andre på den tid, havde hun Axel Jørgensen som underviser i 1936-42 på Kunstakademiet. I Paris tog hun 48-49 undervisning hos den franske kunstner André Lhote. Janne Mus har nærmest vadet i stipendier og udmærkelser. Fjeldstjerne Rosenkrone 1944, det franske statsstipendium 1947-48, Politikens Tegnerpris 1950, Dronning Ingrids Romerske Fond 1961, Statens Kunstfond 1966-68, Eckersberg-medaljen 1968, Thorvaldsens-medaljen 1984 og mange, mange flere. Hun har udstillet på Kunstnernes Efterårsudstilling og på Charlottenborgs Forårsudstilling i alt 12 gange. Corner, Kammeraterne, Salon d'Automne 1948 i Paris, Petit Palais, Paris 1949 samt en lang række separatudstillinger i ind- og udland. Hun er repræsenteret på Kobberstiksamlingen i København og i udlandet blandt andet i Victoria and Albert Museum i London. Blandt hendes bogillustrationer kan nævnes Charles Dickens Et julekvad på prosa 1946, Suze Romans Paris, August Strindbergs Dronning Christina 1973, Johannes V. Jensens Himmerlandshistorier og Herman Bangs Le Cadre Diable og andre noveller. Janne Mus var også en skrivende person med flere kronikker fra sine mange rejser og tekster i udstillingskataloger. Hun fremstår som en af de betydeligste af efterkrigstidens danske grafikere. Farveportrættet af Janne Mus er malet af Eigil Wendt. I 1972 døde kong Frederik den 9. og prinsesse Margrethe blev udråbt til dronning. Som ved tidligere tronbestigelser blev det nye regentpar trykt på julemærket i et dobbeltportræt. Det sort-hvide billede er taget af fotograferne Rigmor Mytskov og Sten Rønne. Men der er fem forskellige bundfarver i grønne nuancer, og arket er i øvrigt trykt i rosa, sort og guld. I 1973 er det kunstneren Mogens Siler, der har tegnet julemærket. Kat med julegrød, trykt i grå, orange, rød, blå, sort og guld. Samtidig steg prisen for et enkelt mærke fra 10 til 20 øre, og det gav en merindtægt på næsten 3 millioner kroner. Mogens Siler er maler, grafiker og tegner. Han er født i 1905 og hedder oprindeligt Sørensen, men familien tog i 1911 navneforandring til Siler. Han var elev af Harald Gjersing og Carl Larsen og kom på Kunstakademiets grafiske skole under Axel Jørgensen. Han var censor for Kunstnernes Efterårsudstilling 1934-35 og for Kunstnernes Påskeudstilling 1962. Af hans stipendier og udmærkelser kan blandt andet nævnes Hjælpstjerne Rosenkrone 1934 og 1936, Købken 1938 og 1944-45 og Eckersberg-medaljen 1954. Han har utallige udstillinger bag sig, Kunstnernes Efterudstilling 1926-29, 1931-32 og 34, Charlottenborgs Forestilling 1929-30 og 33-34, Corner og Høst 1936-38, 1940 og 42-45. Han var med i Decembristerne over 20 gange i perioden 1946-84. Han har endvidere udstillet i Oslo, Rom, Paris, Glasgow og flere andre steder. Han er repræsenteret på flere museer herhjemme og i udlandet. Mogens Siler Spendevidt. Maleri, tegning, grafik, bogkunst, ex libris og rumudsmykninger.
Motiverne betød meget for Sieler. Der skulle være indhold, poesi og humor, fest og farver i dem. Sieler havde en vis forkærlighed for katte, som regel gengivet sammen med en kvinde. Horsens Kunstmuseum har en hel Mogens Sieler-afdeling med værker erhvervet af kommunen fra 1977 til kunstnerens død i 1983. Blandt bøger om Mogens Sieler kan nævnes Pierre Lübeckers bog i serien Vor tids kunst. I 1974 kunne det danske postvæsen fejre sit 350-års jubilæum. Dette markerede julemærkefonden ved at lade danske postbude være motiv på årets julemærke. Kunstneren er Poul Andersen. Han var oprindeligt uddannet litografisk tegner og blev ansat som reklametegner på Berlingske Tidende og startede sidenhen i 1958 sin egen tegnestue. Han har tegnet mange kendte brochurer og plakater for Statens Informationstjeneste, Arbejdsformidlingen, Søsportens Sikkerhedsråd, Møderhjælpen, Seruminstituttet, Husholdningsrådet, Danida Skovfrøcenter og Grønlandsfly. Det er Poul Andersen, der har tegnet alle postvæsenets tryksager indtil 1983, blandt andet Postbien. Og det er også ham, der har designet Allerød Kommunes borgmesterkæde i 1997. Han bor i Odsherred og har spillet sammen med forskellige jazzorkestre, blandt andet sammen med billedhuggeren Egon Fischer. Poul Andersen kunne holde sin 91-års fødselsdag i lørdags, men han er still going strong. På tiden udstiller han sine helt nye malerier i Galleri Arta 22 i Nykøbing Sjælland. I 1975 var det 100-året for H.C. Andersens død, og årets julemærkemotiv blev i den anledning en afbildning af hans papirklip. De 17 forskellige motiver trykt i blå og guld er sammensat af Kjeld Hiltoft. Det er første gang, der udsendes et julemærke med motiver skabt af en afdød. Men det er sket 2 gange siden, for i 2005 udsendes der igen et julemærke med motiver af H.C. Andersen, og i 2011 prydede Frederik Bramlings populære kravlenisser julemærkerne. Som et af de få julemærker hidtil blev mærket i 1975 afsløret før tid. Det var i augustnummeret af fagbladet Aktuelt Grafisk, hvor årets julemærke både blev omtalt og vist. Den daværende julemærkekomité var bekymret for, om det ville have en negativ betydning for salget. Men det havde det ikke. Tværtimod. H.C. Andersens julemærke omsatte for 10% mere end julemærket året før. Det samme kan man ikke sige om det følgende års julemærke. 1976 julemærket er tegnet af Freddy Frick. Titlen er Julenat, stjerne kom ned til mig. Og på mærket ses en flok mennesker med en lille hund, som hans søn havde krævet. Mærket blev ikke populært. Det resulterede i 5 millioner færre solgte mærker end året før. Freddy Fricks julemærke endte sågar på forsiden af Jyllandsposten, hvor kritiske røster udtalte, at mærket støtte deres æstetiske sans. Freddy Frick er vel bedst kendt som sanger og banjospiller, men han kan også skrive skuespiller, grafiker, skulptør og rumkunstner på sit visitkort. Han hedder oprindeligt Freddy Poulsen og blev oprindeligt udlært smed, men i 1966 tog han afgangseksamen fra Kunstakademiet i København, hvor han senere har været tilknyttet som lektor. Op gennem 1950'erne og 60'erne medvirkede Freddy Poulsen i forskellige jazzsammenhænge, men bevægede sig gradvist over i visesangen og børnesangsuniverset, hvor han især blev bemærket for sin glade og ubekymrede tilgang til musikken, hvilket stod i skarp kontrast til tidens spirende, politisk prægede protestsange. Freddy Poulsen medvirkede videre i både spillefilm og i tv-serier, og mest kendt fra den periode er vel nok hans rolle som Frede i tv-serien Sonja fra Laksegade. Men Freddy Poulsen blev også kendt for at spille på kazoo, og i 1960'erne og de tidlige 70'ere var han så dominerende på instrumentet, at det ofte bare blev omtalt som en Freddy Frick-fløjte. Allerede 1955 begyndte Freddy Frick at spille i Henrik Johansens jazzband, og mellem 1957 og 63 var han med som bassist og bassonist i Adrian Bensons orkester. Og fra 1963 og op igennem 60'erne spillede han banjo i Theis Nygaards jazzband, og sideløbende med det
dannede han i 1965 duoen Freddy Frick og Smukke René sammen med trommeslageren René Stig, der i den forbindelse spillede vaskebræt. Senere dannede han sin egen trio Freddy Frick og Hans Frækkerter, og i 1960'erne spillede han mere traditionel jazz og blues sammen med blandt andet Poul Dissing. Men siden slutningen af 1970'erne er musikken glædet stadig mere i baggrunden, og Freddy Poulsen, der nu officielt har antaget navnet Freddy Frick, har skabt sig en ny karriere som udøvende kunstner, grafiker og skulptør, med separat og gruppeudstillinger, ligesom han har udsmykket det offentlige rum, både i ind- og udland. Fra tv-serien Sonja fra Laksegade har en privat amatør fra sin tv-skærm opfanget det betagende øjeblik, da Freddy Frick spillede og sang julesangen Kimer i klokker for den lille familie. Det violette 1977 julemærke er usædvanligt i sit farvevalg, men ligger vel fint i stil med tidens populære modefarver. Det er Ingrid Andersens andet julemærke, men ikke det sidste. Hun stod også for julemærket i 1963 og leverede sit tredje julemærke i 2004. Hende kan du høre mere om i denne julekalenders nummer 17, som blev offentliggjort i går. I 1977 forhøjedes prisen fra 20 til 25 øre på styk, og indtægten ved salget steg til 9,2 millioner kroner, hvilket var 2,2 millioner kroner mere end året før. I 1978 er julemærkearket fyldt med garnnisser. Prisen var stadigvæk 25 øre per styk, men indtægterne ved salget steg med 2 millioner kroner. Bag designet stod Erik Ellegaard Frederiksen, født i 24 og død i 97. Han var en dansk grafiker, designer og arkitekt. Han var lærer på den grafiske højskole og arbejdede desuden freelance. Han er blandt andet kendt for i 1970'erne at have designet Irmas Irma-pige, Amagerbankens Amagermand og Københavns Våbenskjold. Andre af hans kendte logoer er boghandlernes ugle og Folkekirkens nødhjælpsfisk. Som ung engagerede han sig i Kristelig Gymnasiastbevægelse, som var en udløber af KFUM. Her var han med i redaktionen af Gymnasiastbladet, hvis logo han også tegnede, og hvor også jeg var en af skribenterne. Der går en lige linje herfra til det, at han siden 1958 har tilrettelagt samtlige danske bibeludgaver og de fleste udgivelser på det danske bibelselskab. Hans store interesse var grafiske skrifttyper. Han har blandt andet udgivet et skriftatlas, og det var ham, der fik til opgave at lave en ny typografi til Kristeligt Dagblad i 1963. Ideen til julemærket fik han anden juledag 1977, hvor han tog ideen fra en juleske, han havde lavet i slutningen af 50'erne. Og ved på julemærket at tegne både en nissefar og en nissemor, animerede han danskerne til at sætte mindst to julemærker på brevene, et af hver slags. I en lang periode var han ansat som kunstnerisk rådgiver for Selskabet for Kirkelig Kunst, og arbejdet med at tegne messehaler og anden kirkekunsthåndværk kom til at fylde meget i hans sidste år. I 1997 fik han konstateret tarmkræft, som han blev opereret for, men som han aldrig rigtig kom sig over. De sidste måneder opholdt han sig på et plejecenter i Ordrup, hvor han udåndede tidligere om morgenen på årets længste dag, den 21. juni 1997. 1979 var FN's børneår, og i den anledning udkom et ark med to jordhalvkugler, samt engle, kravlenisser og forskellige børn fra hele verden på de enkelte mærker. Kunstneren var Herdis Buch, som med dette julemærke fik sin debut som grafiker. Hidtil havde hun udelukkende arbejdet med skulpturer og keramik, og siden er det også blevet til tegninger og papirkollager. Stykprisen for julemærket blev i 1979 forhøjet fra 25 øre til 30 øre, og salget indbragte 12,5 millioner kroner mod 9,7 millioner året før.
Hvis du klikker ind på denne julekalenders nummer 19 igen i morgen, kan du høre om julemærkerne i 1980'erne. Himmelens fred med Gud.